This conference will now be recorded. Jeps, så kører vi. Jamen, velkommen alle sammen, skulle jeg næsten sige. Jeg ved godt, der ikke er så mange, fordi det her det er lidt en gentagelse af den seance, vi holdt den 16. i 6., hvor Glenn kom med noget teknisk information omkring Red Studio 10.4. Vi havde problemer med optagelsen, og derfor så har vi valgt, at vi kører den igennem her, Glenn og jeg, nogenlunde på samme måde, som vi gjorde i tirsdags, og så kan vi sende den ud til jer. Så vi starter med en introduktion af mig. Jeg hedder Flemming Jensen, er direktør for Knowhow Danmark, og har været det i snart 29 år, og har dermed jo også en hel del erfaring inden for udviklingsværktøjer. Glenn, som skal hjælpe mig med det her, er også en erfaren herre. Han har sit eget lille firma, der hedder Glenn Connect, og har været Delphi-programmør tilbage til Delphi 6, hvor han startede op med Delphi. Glenn er også har også fået den flotte titel af Embarcadeo MVP, som MVP står for Most Valuable Person. Og dem har vi nogle stykker af her i Danmark, som jeg har den glæde af at kan benytte i situationer, hvor jeg har kunder, der har mere tekniske spørgsmål, som jeg ikke selv kan klare, eller som måske ikke lige en Embarcadeo har tid til at tage sig af. Så der bruger jeg de MVP'er, vi har her i Danmark. Udover at fungere som MVP, så fungerer Glenn også som Delphi-konsulent på det danske marked, hvor han tager rundt og hjælper en lang række virksomheder. En lille smule om know-how vil jeg fortælle. Som sagt har know-how eksisteret i Danmark i snart 29 år, og vores primære fokus har været embedded design og udvikling. Men efterhånden er vi gået over og har også en hel del fokus på software kvalitet og test, på functional safety og embedded security og cybersecurity. De sidste emner bliver jo mere og mere aktuelt efterhånden, som folk ikke rigtig kan lade hinandens ting være, også på det store net. Siden midten af nullerne, der har vi også haft et kraftigt ben omkring PC Development Tools, da vi fik lov til at være eneforhandler i Danmark på Borlands produkter, som jo så efterhånden er blevet til Embarcadeo. Vi har et motto i firmaet, der siger, at every software developer deserves great tools and support, som jo står for, at vi skal sørge for at levere nogle gode værktøjer og en god support til vores kunder. Og det er det, vi prøver på i bedste omfang at leve op til. Til at hjælpe os med det, kan vi sige, jamen der har vi en stribe mennesker siddende over i Malmø. Der sidder i alt 14 personer. Det er en gruppe supportfolk, som hjælper primært på det embeddede område, men kan også gå ind og hjælpe på andre ting. Hele vores administration sidder i Sverige, og så sidder salgsorganisationen for Sverige og Norge derovre. Og så har vi et lille kontor oppe i Finland, hvor der sidder 3 personer. Udover know-how, så har vi søsterselskab, som hedder Inceptive, der ligger oppe i Göteborg, som har ca. 30 konsulenter, som arbejder primært med administrativ IT.
Det er egentlig, hvad jeg vil sige omkring, hvad hedder det, som en indledning omkring know-how og omkring Maja Glenn. Og nu vil jeg så forsøge at skifte over til Glenn, så han kan få lov til at holde hans præsentation. Og det skulle gerne være nu. Ja, og så skal vi lige finde det rigtige vindue der. Sådan der. Jamen, tak til Flemming for den fine præsentation. Jeg hedder som sagt Glenn Dufke, og driver med en lille konsulentvirksomhed, Glenn Connect, og ligeledes også er Embarcadeo MVP. I dag så vil jeg gerne gennemgå et par af de nye tekniske features og forbedringer, som er kommet i RAD Studio 10.4. Det er jo sådan, RAD Studio dækker både over Delphi og C++-billeder. Hvor både Delphi og C++-billeder kan erhverves separat. Det første element, jeg gerne vil berøre her i dagens præsentation, er Metal API support på macOS og iOS-platformen. For dem af jer, som muligvis har foretaget lidt grafikprogrammering, så findes der jo for eksempel på Windows-platformen DirectX og mere cross-platform OpenGL. Senest i den familie er Open Cross-platform grafik-API er noget, der hedder Vulkan, der er kommet til. Men Apple, de har simpelthen valgt at sige, at fremadrettet så er det den her Metal API, som skal bruges, når man skal lave grafikarbejde. Og det vil så sige, at med tiden, så bliver deres egen Quartz API, som er det tidligere, og selvfølgelig OpenGL, vil blive udfaset. Det skal jo så lige understreges. Det virker stadig på deres platform, men hen ad vejen, så vil de her to ældre API'er, de vil blive udfaset på Apples platform. Og det vil så sige, at det kun er deres egen nye Metal API, som fungerer. For dem af jer, som måske er beskæftiget lidt med den her nye Vulkan API, så vil I nok se, at der er nogle ligheder imellem. Og det betyder så også, at det giver bedre performance i ens applikationer. Og derfor så har Embarcadeo så valgt at være fremsynet og tilføje Metal API support i FireMonkey frameworket, sådan så vi er klar til at kunne understøtte de nye hardware-krav fra Apple. Men det betyder jo, at man kan jo sagtens allerede nu gøre brug af Metal API, hvilket også betyder, at man får væsentligt bedre grafisk performance i sine applikationer. Nu i den her dagens demo har jeg ikke nogen Apple-computer til rådighed, men rent teknisk for, hvordan man gør brug af den her Metal API på macOS og iOS, er ganske simpel, så det vil jeg vise nu her. Når vi lige får skiftet over her. Der, og så skal vi over her. Sådan der. Som vi nu vil se her, der har vi en FireMonkey applikation, der fungerer til macOS og iOS. Hopper vi over her i koden, så vil vi faktisk se her, at det eneste, som det kræver for at gøre brug af den her Metal API, det er, at man i initialiseringssektionen i for eksempel din mainform tilføjer
den her fmx.types.globaluseMetal og sætter den til true. Det gennemtvinger simpelthen FireMonkey frameworket til at bruge MetaLab-hivet på macOS og iOS. Det skal så siges, at det er kun nødvendigt at sætte det et sted i applikationen. Det kan fx være i din applikations DPR-fil, altså baseprojektet. Det kan også være her i i den første mainform, som der nogle gange bliver automatisk initialiseret. Vigtigt er simpelthen bare, at man fx her benytter initialization-sektionen. Og i den forbindelse, så gør din applikation så brug af MetaLab-hivet. Så det betyder jo ganske enkelt, med en linje kode, så kan du gøre brug af hvad den hedder, af den nye MetaLab-API, og i par af de Delphi udviklerfora, jeg er med i på blandt andet Facebook, har jeg set nogle af medlemmerne, som arbejder rigtig meget med Mac-platformen, der har lavet noget performance testing på den her MetaLab-API. Og specielt når man har rigtig mange ting, der foregår i ens applikation, som kan være grafer og andet, nærmest real-time data, der bliver præsenteret på skærmen, så er selve tegningen af billedet foregår mere glidende. Og hvad jeg har kunne se umiddelbart ud fra de her statistikker, så kan man altså ramme en konstant framerate på 60 frames per second. Så det er jo en væsentlig forbedring, når det er, at man foretager rigtig meget tung grafisk arbejde. Eller hvis man har lyst til for eksempel at sidde og skrive et lille spil. Så skal vi lige hoppe tilbage her igen. Så det betyder ganske enkelt, at vi er forberedt til de nye krav fra Apple, og det tillader simpelthen en glidende overgang til de her krav. Det næste punkt her, det er live bindings, har fået en ordentlig overhaling i performance. Det er jo sådan, live bindings har jo længe været et værktøj bygget ind i ideet således, at man utrolig nemt kan binde ens komponenter sammen, uden at skulle sidde og skrive en masse kode. Jeg har selv gjort brug af live bindings flere gange, når jeg har været ude hos nye kunder og skulle demonstrere, hvordan man hurtigt kunne for eksempel binde en REST endpoint sammen med for eksempel et grid eller på anden måde. Hurtigt skulle præsentere noget data. Og før i tiden, så har der været lidt udfordringer med stabiliteten og performance på live bindings, også når man benytter det runtime. Så live bindings har før haft sådan lidt en blandet modtagelse. I den forbindelse nu her med 10.4, så har vi fået en væsentlig bedre performance, væsentlig større stabilitet. Det kan også i stor grad tilskrive til mange af de performance forbedringer, som blandt andet RTT, eller Runtime Type Information, systemet har fået. Så det betyder jo simpelthen, at over hele linjen, så fungerer det bedre. Det betyder også, at til en række af de her standardkomponenter, der er blevet tilføjet til Field Properties, hvor man kan styre forskellige egenskaber. Og det er jo simpelthen synlig både i VSL og FireMonkey i de projekter. For eksempel er der blevet tilføjet her display width, display label, visible read only i en VSL T string grid. En VSL T edit, der kan man
manipulere med size, alignment, read only og så fremdeles. Og det fungerer rigtig godt. Så nu vil jeg faktisk lige vise en lille demo af af performance her på på de nye live bindings her. Skal vi lige have fat der. Så der. Og så skal vi lige over på sådan der. Her har vi simpelthen en simpel demo, hvor at vi har 8 T-frames, og hver T-frame har 10 checkboxe. Så det vil sige, det er jo 80 checkboxes i det hele. Og i den her demo, der vil vi simpelthen se på, når at man ændrer status på en checkbox, hvor hurtigt at de her ændringer bliver propageret til resten af de checkboxes, som er bundet sammen her. Og det er jo, når man ser her, hvordan man ændrer status på en checkbox, en vilkårlig checkbox, så har de simpelthen fået performance op, sådan så at det sker på rekordtid her med opdateringen af en status. Går vi over her i vores code editor her og kigger på vores live binding her. Jeg vil lige trække det fra vores live binding editor her. Så har live bindings editoren også fået et væsentlig overhaling her i forhold til performance, når man sidder og manipulerer rigtig mange objekter. Det har før i tiden også været en udfordring, når man indlæste for eksempel mere komplekse live bindings projekter. Og det er jo faktisk sådan, at live bindings kan spare en ufattelig meget tid i forhold til at skulle sidde og skrive en masse kode i hånden. Så jeg kan i hvert fald varmt anbefale, at man dykker ind i live bindings og så ser, hvor meget det egentlig kan bidrage til hurtigere udvikling. Godt, så skal vi lige over i vores slide igen. Så er vi nået her til nogle af de lidt mere dybdegående forbedringer. I forbindelse med de her performance forbedringer i 10.4, så har RTL'en fået en kraftig overhaling. Det betyder blandt andet, at det her bibliotek, som nogen kender til, andre var ikke klar over faktisk fandtes, er det her sådan Parallel Programming Library, eller PPL. Det er faktisk et bibliotek, som blev introduceret allerede i XS7, og simplificerer arbejdet med flere tråde, og specielt hvis man skal foretage asynkrone operationer. Det kan for eksempel være på Android, hvis man gerne vil downloade en fil, en større fil, så kan man foretage det i en baggrundstråd, og så har man et callback, som simpelthen notificerer og siger, at nu er den her download færdig, eller der er sket en fejl. Der har før i tiden været lidt nogle udfordringer med performance, og der har også været nogle bugs i biblioteket, der har været knap så hensigtsmæssige. Og i den forbindelse, så har man givet blandt andet Parallel Programming Library en overhaling. Man har blandt andet været inde og kigge på den her wait for all og wait for i T-task.
Hvor har man virkelig fået løftet performance og tilføjet andre rettelser. I metoden her, ForceQ, der har man tilføjet en parameter, der hedder mean time to wait, og minimum time to wait, hvilket betyder, at man kan sætte en minimum timer i forhold til en operation, før at man gennemtvinger ens kø. Så har man også i den forbindelse forbedret exceptions håndtering i Parallel Program Library. Det har også før været lidt en udfordring at få de rigtige exceptions, specielt når det er, man har med trådet programmering at gøre. Så det er jo i bund og grund en væsentlig overhaling, som er meget kærkommen. Fordi arbejdet med tråde, det kan hurtigt være meget langhåret. Og Parallel Program Library løfter virkelig mange af de tunge opgaver i forbindelse med trådprogrammering. Så nu vil jeg lige kigge her på det lille sidste demoprojekt her, som vi har her, som er Conway's Game of Life. Kan vi lige have fat i det rigtige projekt her. Der, og så skal vi lige skifte over her. Sådan der. Så hvis vi ser her, nu kører det her godt nok i en virtuel maskine, hvilket betyder, at jeg har begrænset, hvor meget performance den her applikation kan trække. Men hvis vi kører her på uden parallelt på operationer, så vil man se her, at vi har en relativt lav performance i forbindelse med beregning af Conway's Game of Life. Så hvis vi tager her og aktiverer her at bruge parallelle operationer, så vil vi se, at vi faktisk allerede her har en fordobling i hastighed. Havde jeg kørt den her på rock metal, altså på min hovedmaskine, så ville det her virkelig have en stor forbedring. Så i forbindelse med brugen her af Parallel Programming Library, kan vi virkelig løfte mange af dine projekter, specielt hvis du foretager for eksempel tunge databeregninger. Og det er jo specielt rigtig interessant nu, hvor at computerprocessorer har fået rigtig mange kerner og rigtig mange tråde i en pakke, som faktisk er relativt billig. Man må jo sige, specielt AMD har jo formået at levere rigtig mange kerner til en billig penge med deres både Threadripper og deres Epyc serverprocessorer. Så det begynder at blive rigtig interessant, når vi snakker parallel programmering. Så er vi nået her til Q&A, questions and answers. Eftersom det her selvfølgelig er en genoptagelse af sidste præsentation, vi havde tekniske udfordringer, der havde vi en deltager, som spurgte til
omkring Metal API og for at aktivere det her, om det var nødvendigt at gøre det i alle forms. Og for at simpelthen gentage svaret på spørgsmålet sidst, så er det nødvendigt kun at sætte den her global use metal til true i din mainform eller i din applikations DPR-fil. Og så ved FireMonkey-frameworket, at simpelthen metal skal bruges, når vi kører på macOS eller iOS. Det var sådan set, hvad jeg havde for den her gang. Så nu vil jeg give ordet videre til Flemming her. Yes. Og jeg vil skynde mig at dele min skærm her. Og så slutte af med dagens priser. Der er for øjeblikket mulighed for at få lidt rabat, både på professionel, enterprise og arkitektpakkerne, henholdsvis 10, 15 og 25%, og I kan finde alle priserne på knowhowshop.dk. Har I spørgsmål efter det her, så kan I sende dem til mig på min mail fkj@knowhow.dk. Og med det, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige farvel og tak for i dag. Tak skal I have.